så laver vi en mad challenge. Min ven. Prøv lige at vise. Det er fordi min storebror, imens jeg lige pakker melen op, så skal jeg lige sådan en lille stund. Det er min storebror, der lige har været. Jeg skal bare lige sige, mig og Lukas, vi har sådan en lille hver, og så skal vi fylde op med mel. Ja, det, vi har sagt, det er først, ja, og den der først får mel ud af munden, har tabt. Men han var i hvert fald i sådan noget, der hedder... Men han købte sådan en lama-hat, og den er lavet... Se, har jeg sådan her. Det er faktisk okay. Jeg ved ikke, om man kan se det. Nej. Men det er meget. Jeg tror, det er for meget. Nej, Luke, du skal lige så meget, som jeg har. Ja, okay, lidt for meget. Sådan der, det er fint. Sådan. Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, vi siger 2. Hvor er det bræk? Jeg har brækket mig. Hold op, men for det af det her. Hvad skal den af i ryg? Jeg skal væk nu. Nå, men jeg kan se her, min ven. Okay, vi ses.